Myggen og den fattige skal også være midt. Klokken den er lidt over 3. Og fuglene de begynder at synge. De er stået op. Der har været solnedgang i vest. Og nu står solen snart op i en rød morgenflor. Månen den er op. Og for første gang i rigtig lang tid, er der faktisk næsten kun natur. Man skal på landet en gang imellem. Så sætter hele sin verden sig i spil og i gang. Man skal ud af de daglige rutiner. Det, der holder en fast, så man ikke kan tænke frit. Nå, men det er jo frit. Det er frit land. Der er frihed. Der er fred. Der er ro. Der er orden. Der er alt, hvad der skal til. Du skal bare få det bedste ud af det. Vi skal lære at høre på fuglene. Vi skal lære at nyde naturen. Vi skal lære at lukke døren. Efter os. For en dag er vi her ikke mere. Så er det for sent. Jeg hørte lige den anden radio, som fortalte om krige og revolutioner. Der er gået så meget forud for det her. Man kan sige meget om religioner. Selv min mor røg med på vognen og er kritisk over for islam, fordi det er en lovlydig religion. Og det er måske et problem. Måske er det derfor, det bliver bekæmpet. Fordi det står imod det, som vi engang havde. At religion og kristendom reagerede. Så var det frihed og kultur, oplysning, sammenhold, morgensang, revolution efter revolution. Hele 1700-tallet har åbenbart været en lang revolution, stort set, for ikke at snakke om, da det blev til 18. århundrede. Eller det 19. århundrede. Jeg tror, der er sket en stille revolution i dag. Det er det stillhed før storm. Stillhed før august.
Det er en fantastisk tid, vi lever i. Der er plads til alle. Hvis de gør plads til alle, så gør plads til alle. Vi skal alle sammen være. Vi er alle sammen ombord. Vi er alle sammen med. Vi har alle sammen noget at skulle have sagt. Vi har alle sammen noget at sige. Så sig det dog. I stedet for at vise katte og dyr og natur og ligegyldige tilfælde af intet sigende underholdning. Hvor skal de hen? Hvorfor har de så travlt med at komme væk? Langt væk. Life takes a cigarette and then you die. Oh Lord, I'm ready. Take me away from here. I'm in your hands. Så er solsorten væk.